Pas på den knald. Røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald. Jeg har set en rigtig nærmand, og han var så sort i hovedet som min tjærestand, og han sagde så mange mærkelige ting, og i næsen havde han en kæmpe ring. Jeg spurgte ham, hvad er du der for en? Hvorfor har du små tærte op ad dine ben? Så lå han